Jeg har lavet masser af mærkelige ting på grund af min ADHD. Jeg kan huske en gang, at jeg så en paraply, og så tog jeg den, åbnede vinduet og hoppede ud, fordi jeg tænkte, at det her det ville være den vildeste faldskærm i verden. Men det, jeg ikke lige vidste, det var, at den foldede sig ligesom den anden vej, og så gik der et halvt sekund, og så havde jeg banket hele kroppen ned i jorden. Og det er en typisk dag fra dengang, jeg var lille. Jeg fik min ADHD-diagnose for 5 år siden, dengang jeg var 50 år. Det, der udløste, at jeg fik min diagnose, det var helt klart, at jeg igennem rigtig mange år havde følt mig anderledes, havde følt mig forkert, havde været ramt ind i en masse nederlag også, som jeg ikke forstod hvorfor. Og jeg ville selvfølgelig gerne prøve at finde ud af årsagen. Derfor så søgte jeg en masse viden omkring det. Da jeg havde gjort det, der var jeg ret sikker på, at det godt kunne være ADHD, og så blev jeg udredt, og så fik jeg diagnosen efterfølgende. Der var masser af tegn i min barndom på, at jeg havde ADHD. Jeg vidste bare ikke. Jeg havde en voldsom uro indeni. Jeg kom til at gøre ting. Jeg havde brug for at sige nogle sjove ting hele tiden for at få afløb for min energi. Så tegnene de var der, men viden var der på ingen måder. Og mine forældre vidste heller ikke. Der var ikke nogen i min omgangskreds, der vidste. Men jeg udviste masser af tegn på det. Det er der ingen tvivl om. Det har haft sindssygt mange konsekvenser, at jeg ikke har haft diagnosen som barn, og først fik den som voksen. Og det er blandt andet, at jeg har fået skæld ud. Det betyder, at jeg stadig i dag, når folk de spørger mig om noget, så er jeg sikker på, at jeg har gjort noget galt. Det betyder, at jeg ikke rigtig har haft en rigtig god og tryg skolegang, fordi at jeg altid blev smidt ud fra klasselokalet. Det har betydet, at jeg fik skæld ud derhjemme også, fordi mine forældre ikke kunne forstå, hvorfor jeg ikke bare kunne være ligesom andre børn også. Så det, at man ikke får en diagnose, det, at jeg ikke fik en diagnose, har helt klart haft store konsekvenser for mig. Det er der ingen tvivl om. Hvis jeg skal give et råd til voksne omkring børn med ADHD, så er det uden tvivl, at man skal rumme børnene. Fordi det, der er det allervigtigste for børnene, og det er noget, børnene siger selv, det er, at det at blive rummet, det at blive forstået, det er noget af det allervigtigste, og det tager de med hele vejen igennem barndommen, ungdommen og voksenlivet også. Så det at rumme børn, det er det allervigtigste. Man kan gøre rigtig, rigtig meget for at have et godt liv med ADHD. Det er meget forskelligt fra, hvem man er. Det, jeg personligt gør, det er, at lige i øjeblikket, der tager jeg medicin. Det hjælper mig til at fokusere. Men derudover, så spiser jeg sundt. Noget af det vigtigste, det er også helt klart at få sin søvn. Jeg dyrker motion, og udover det, så vinterbader jeg og mediterer og laver vejrtrækningsøvelser. Altså alt det, det virker for mig. Der er andre ting, der virker for andre. Der er masser af veje til et godt liv med ADHD.